Julen nærmer sig, og jeg har været i køkkenet og udviklet sådan en rigtig juleopskrift. En meget, meget simpel opskrift, som selvfølgelig indeholder rødbede og appelsiner. Men det er også sådan lidt et nyt koncept, hvor vi skal have noget kanel i juicen. Og det synes jeg fungerer rigtig fint. Så vi skal have et æble hernede. Så skal vi have appelsin i, og der vil jeg så anbefale at skrælle appelsinen, ellers bliver de simpelthen for bitre. Vi skal have to appelsiner i til sådan en kande her. Nu er jeg kommet et æble i. Jeg vil sige, at den har ikke en overvægt af grøntsager, den her juice. Til gengæld så er det et godt alternativ til en sodavand eller hvad ved jeg. Vi kommer lidt appelsin hernede, så vi har et æble, vi har appelsin. Og så vil jeg anbefale faktisk at komme den her teskefuld kanel, som vi skal i. Den vil jeg anbefale at komme ned i maskinen. Og det kan man både gøre, hvis man har en slow juice, og man kan også gøre det, hvis man bruger en centrifuge. Cirka en teskefuld. Så kan vi komme den anden appelsin ned ovenpå. Vi kan komme et gulerod hernede. Og så skal vi have en rødbede i alt hernede til sammen. Sådan der. Og så har vi altså måske verdens bedste julejuice. Fantastisk. Og en god mulighed for at stille og roligt bevæge sig ind i det nye år med masser af overskud på sundhedsbankkontoen. Super lækker julejuice. Igen, som med alle de andre juicer, jeg laver, så vil jeg anbefale lige at komme en lille smule olie i. Og det er simpelthen igen for at stabilisere vores blodsukker. Cirka en spiseskefuld. Sådan der. Og den der duft fra kanelen og appelsinen, det gør den altså virkelig, virkelig lækker. Vi skal have hældt lidt op i vores glas her, så I kan se den. Og så vil jeg jo gerne benytte lejligheden til at ønske alle sammen en rigtig god og super saftig jul.